Jeg har fået til opgave at udregne, hvor mange mol per liter der er i en flaske eddikesyre. Når man normalt køber en flaske eddikesyre, står der, at koncentrationen er 32%, og det betyder, at masseprocenten er 32%. Densiteten af eddike er 1,02 gram divideret med mol milliliter, og molarmassen af eddike er 60,05 gram divideret med mol. Jeg har valgt at regne med, at der er 1 liter. Det første jeg gør, er at have 1000 ml, som jeg så ganger med densiteten som 1,02 gram divideret med milliliter, og så får jeg 1020 gram. Det sender jeg så ned ind i ligningen, at masse af stoffet er lige med masseprocenten gange den totale masse divideret med 100. Det betyder så 32 gange 1020 gram, som vi lige har fundet ud af, divideret med 100 er lige med 326,4 gram. Derefter skal vi finde ud af stofmængden, og det gør vi ved, at vi starter med at have massen, som vi dividerer med molarmassen, og så har vi N. Så tager vi 326,4 gram og dividerer det med 60,04 gram divideret med mol. Det giver så 5,44, og fordi vi starter med at regne liter, kan vi nu se, at der i en flaske eddike er 5,44 mol divideret med liter.